de lange, de her videoer, mand. Hvad sker der? Dårlig musik kørende. Okay. Jeg tager godt det her. Okay. Ja, det synes fucking håbløst. Hvad fuck gør vi, H.C.? Vi skal i hvert fald ikke have det der lorte musik på. Det er også fordi fucking Jonas var så stram, altså. Det er ærligt talt. Jeg vil langt hellere være til morgensang, end at kigge på det der. Det er ikke engang løgn. Altså, vi kan ikke vise det til gala. Ikke til gala. Det vil ærligt talt være en katastrofe. Men, altså, nu har jeg set rigtig meget b***, når jeg vil sige, at den her acting er væsentligt bedre. Jeg har en idé. Det er fordi, at min eksmors gamle søns mands hunds datter gav mig engang... Mark, tag ikke at skrive det! Min søns mands hunds datter gav mig engang et nummer, ikke? Eng? Og de fortæller mig sådan, at det her nummer, ikke? Eng? Det er sådan, hvis du ringer til dem, så kan de give dig de sygeste nummereringer. Altså, de vildeste nummereringer, der overhovedet er. Fuck ja, yeah, lad os gøre det. Fuck ja. Yeah. Så bare gør det. Jeg ringer til dem nu. What the fuck, os? Så bare gør det. Åh, nummer leaked. Hallo. Hvad sker der, bror, mand? Det er bare fordi, jeg skal bruge nogle nævner til min skole, og jeg har hørt, skole? Du laver til at gå nogle nævner. Ja, normalt, bror, mand, men det kommer til at kaste mange parter, forstår du? Det bliver dyrt. Slap af, de vil makse ud, de vil have det vildt. De her drenge her, de vil ikke have det stille og roligt. De vil gerne makse ud. De vil gerne have det vildt. Det er ikke noget problem. Kan du mødes ved min skole, også efter skole? Ja, fint, din kat. Er du fint, når du ses? Ja, det er fint nok. Vi snakker bare over her, okay? Skynd dig. Ikke spil min tid, ja? Ja, selvfølgelig må jeg. Bro, man, er du lov med dine ører? Har lige sagt 10 minutter. Skynd dig. Fint nok, vi snakker bare. 10 minutter, Kutcher. Ja, bro, man. De kommer lige med, de er lige med. Det går. Jeg har den. Kom, lad os gå. Jeg tager jo gerne til, hvad der starter med halv time, bror. Vi har forhøjet os noget kære. Hold up. Bare send dem til gulakken. 18 naked cowboys at Rain Range. Jeg kan godt mærke ham, da han kører AX50, mand. Totalt noob setup. Men når han kører overkill, så har han jo kun pistoler. Og det skal han i hvert fald have på close range. Der er en, der kan sin warzone. Har du særen? Har du 15 klik? Jeg har overhovedet ikke så meget. Så mange penge har vi sgu slet ikke. Vi har ikke 15 penge. Hvor er det, man? Rolig. Sit fucking ned! Rolig. Han står bare emmer med en hammer, mand. Jo, bro, er du klar over, hvor hurtigt den kan skyde den her? Står bare fucking emmer med en hammer. Jeg har Dags. Hey, Dags Baus. Hulululul. Jeg har ikke 15 kummer, jeg har en skive. Tog den lige ud af røven. Nice! Det der ligner bare sådan en rigtig Windows XP pauseskærm. Am I right? Ej, nu griser jeg, mand. Puh, er chat. Puh, er. Hey, Jacks. Puh, er chat. Shotgun, gutter. Som om du ikke selv går ind og følger efter stream. Hey, guys. Jeg har slet ikke fundet nogen damer på Instagram sidste uge. Ej, det er så langt. Jeg var så stiv her i den sidste uge, så jeg er nok fuld på stykker. Men jeg kan ikke huske, hvem jeg har fulgt. Jeg synes lige, jeg gider over 160 følger, guys.
Ved hvad, guys? Jeg kan fortælle jer så meget her. Der går en måned nu, og så får hun sit første Nike-sponsorat. Så er det sagt. Og også tror jeg bliver nomineret. Nice. Altså timing. Det er jo sandt. Det er jo sandt. Hvor er min Insta shoutout? Shoot! Du er ikke noget, du er ikke med nogen nomineringer, jo. Nogen, som lige fyrer hendes Insta i kraften af sultne boys. Ej. Jeg er den så bare alle sammen, guys. Hør her, jeg har ikke sendt nogen derinde. Der var en, der sendte linket, og så åbnede jeg alt på stream. Hør her, det var ikke mig, der sendte jer derinde. Nu må jeg lige holde. Jeg tager ikke ansvar for, at I har en lille pit. Det vil jeg ikke ansvar for. Sådan det. Kender jeg slet ikke mere, mand. Are you proud of me? Altså, jeg vil sige ja, men du følger toppen af, af Danmark, så... den backfired, den der. Nice ståse. Fucking simp. Kom væk. Nice. Jeg er ikke en fuckboy. Jeg er bare en player. Pisser lige den bare ægte dame slayer. Ståse kick me. Guys. Ståse simp i chatten. Nice. Judas i den VIP ruller sit game. I sit 350 klamer alt sin fame. Hallo, den følger alle? Nå, ja ja. Men du skal ikke følge den så jo. So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it. Også tror jeg går i 10'en. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a man. Nu kan jeg så ikke huske navnet på hende, der vi lige har haft op på stream i går. Men hun er jo ikke med i den her. Jeg tror jeg går i 10'en, så hun må jo gå i 10'en. No matter what you tell yourself, I should have known that we could never be friends. Hold kæft, you're not cool, you watch it. You just thought we could, but we could never be friends. Oh, it's 15 seconds of fame. Hende der, Sofie der, hun har bare ikke på op nu. Okay, det er bare lidt egen øjne. Flotte krøller første to uger. Nice. Cuttet krøllerne. Vi ses om 14 dage, for jeg har 14 dage slutter. Nice. Hende der ved 905 er min søster, by the way, ja det er rigtigt. Okay guys, skal vi se her om Smako.dk, han får en ny stepbro, eller fanden det hedder. Svigerbror, eller andet. Årets røv. Når din søster er med i årets røv, det vil jeg sige, det er... Nul procent win rate. Hvorfor har alle bilerne papegøjeplader på? Jeg forstår det ikke. Ah yes, my man. That's a fucking piece of meat right there. I fucking lost. Nok gonna lie, den røv, den var så bedre end pigernes. Ah ja, Marie Watson-tricket. Hold up. Lone. Nice. Mwah. What a great piece of meat. Hold up. Der er nogen, der ikke skal købe merch i morgen, kan jeg se. Fuck it, mess. This ain't no... This... Mick! Kæft, man. Et bogstav ved for p***. Pit.
Men så igen, kan jeg sidde og kritisere disse unge drenge for at være en simp? Fordi nu har halvdelen af chatten godt nok lige været inde og follow hende der på Instagram lige før. På grund af hendes meget flotte Instagram. Altså, den er så, ja. Simp, mand. Enig. Mange følger hun op på. Åh, det ved jeg ikke. Nej. Ikke givet nogen 150 følger. 200 følger og sådan noget, guys. Simpelthen for meget. Her var det mig. Jeg troede, jeg skulle sidde og streame og reagere til sidste skolelæsvideoer. Der er Pepsi Max og spise vandmelon. Hvad sker der så? Skaffer en eller anden tøs 200 følger. Til Sofie bliver hun skylder en blomst. True. Du fik da vandmeloner i store mængder? Ej. Pak selv af, min sambrys. Nu skulle du Cecilie Larsen fra din Mikkel, der sad, ja, hun har snappet mig faktisk i dag. Kone er ikke simpelthen. Årets personlighed, piger. Okay, hvad så? Hvor Sofie? Jeg synes, at hun har meget god personlighed. Hun er minimum 0-2. Hør guys, jeg sidder jo og streamer på jeres bekostning, så det er jo, altså, jeg siger jo bare det, I tænker. Det er ikke noget, det er ikke min personlige holdning, jo. Ja, forstår I det? Altså, det er kun på Twitter. Altså, hvem der har den største... største furter, eller hvad? Peter Kok. Hey, Peter. Nice. Tjek, så du ved at blive den simp nu. Nej, guys. Det er jeg overhovedet ikke. Fordi, trækket er jo, at jeg får hende der, Sofie, til at blive forelsket i mig. Så siger jeg til hende, du bliver simpelthen nødt til at købe en anti-merch. Og så dropper han der. Kæft, mand. Power move. Kæmpe fuckboy. Hvad så? Hvad siger I så? Nice. Det er altså en fucking alpha move. Og så får tøseren til at købe det også. Så man altså. Så smøffer man. En masse brun krem, men hun glemmer sin krop. Om lidt skal hun i byen for at gå amok, så hun husker... Og husk nu, guys. Det var 9. klasse, det her. En BH, der er fyldt med push-up. Hun vil besøge en veninde fra hans folkeskole. Så hun cykler derhen i en alt for kort kjole. Og folkene på cykelstien, de kigger på hende, men hun er ligeglad for... Jeg kan også lide, at jeg må godt. Åh, det er rigtigt. Det var sgu bare et barn. Kan ikke være ikke. Også tinnitus. Jep, kok. Altså guys, I kan sige, hvad I vil om alt det, der skriger ind der. Men det er ikke copyrightet, så. If it's on YouTube, it's not TVS, right? 250 følgere. Ej.
Se her, jeg kunne sidde og streame og så indsamle til velgørenhed eller sådan noget der, men i stedet for så sidder jeg og giver piger på Instagram følgere. Altså, hvad er det, jeg laver med mit liv? Jeg har også fået Pernilla at kontrollere. Det er vel også en form for velgørenhed. Tænk på, når det kommer, for jeg ser ikke hendes følgere lige med stonks. True! Jeg tror, hvis Balder han er en ansvarlig editor, så slører han hendes profil. Men jeg ved også godt, at Balder er lidt af en gavtyv, så det tror jeg, han gør. Altså guys, jeg forstår slet ikke, hvorfor I opfordrer til, at der er flere, der skal følge ind, fordi så er der jo bare mindre chancer. Desto lavere, desto flere, der følger ind, desto lavere bliver jeres odds. Det må være sådan der. Det er sådan, dengang min søster sendte, der kom op på Marks stream, der sagde den fandme også dunks. Så må du lige sende. Af videnskabelige årsager. Let's go, Oliver, let's go! Plads til flere, jeg har hele munden fuld. Siberia, den rammer, og den vælter mig om kul. Dagsted er det bedste, det er en gave fra Gud. Det eneste, jeg tager, det er kun det røde guld. Der er ikke plads til flere, jeg har. Hvor kan man få den hen, det kan man ikke. Reactivation sendte man. Den rammer, og den vælter mig om kul. Dagsted er det bedste, det er en gave fra Gud. Det eneste, jeg tager, det er kun det røde guld. Der er ikke plads til flere, jeg har hele munden fuld. Siberia, den rammer, og den vælter mig op. Guys, hvad... Hvad hedder det? Ja, det er jo lidt... Det er lidt med blandede følelser, hvis I den der video er. Vi har på en eller anden magisk måde skaffet en eller anden vegetar over 300 følgere. Guys, jeg mener på f***ing alt. I nogle f***ing svin, det mener jeg. Nogle idioter, jeg er. Kæmpe! Det er bare totalt simpagtigt og sådan noget. Det siger jeg til.